har så fået den her hjemmeside, som jeg skal ændre på, for at se om jeg kan gøre den bedre. Og det jeg synes skulle ændres i den her, det er den meste farverne og så billederne. Så jeg vil starte med at ændre farven, og det gør jeg ved at tage markeringsværktøjet og markere det blå stykke billede. Så klipper jeg det ud ved at trykke delete eller Ctrl+X eller Ctrl. Det gør du så ved alle de forskellige blå steder, du har fjernet. Dem vil jeg så have farvet igen til en mørkegrå farve, og det gør jeg ved at tage farvespanden over i værktøjskassen og ændre den til en mørkegrå. Og så klikker jeg bare på det markerede område og markerer de steder, jeg vil have farvet. Det at jeg så har valgt at farve over det hele, gør at jeg har mistet vores overskrift. Den vil jeg så lave igen med en helt almindelig tekstboks over for værktøjskassen, og den laver selv sit eget lag. I tekstboksen der skal jeg huske at ændre farven, så man kan se det på baggrunden. Og jeg ændrer også skriftstørrelsen og skrifttypen. Skriften den kan jeg så rykke rundt på med stregerne, som jeg vil, og få den til at stå nogenlunde i midten. Det næste jeg så vil have ændret, det er det resterende blå farve, som jeg også vil have ændret til en lidt lysere grå farve end selve baggrunden. Det gør jeg på samme måde som før ved at tage markeringsværktøjet og markere det stykke, jeg gerne vil have ændret. Og her skal man gå ned i det første lag, vi var på. Så tager jeg så bare farvespanden med det samme og vælger en lysegrå farve og klikker. Så laver jeg det igen på det lysegrå her. Så tager jeg min farvespand, bruger samme grå farve og klikker. Der bliver detaljerne så ikke helt gjort ordentligt, så dem tager jeg med et brush tool. Den midterste streg, den vil jeg så gøre sort. Også med mit markeringsværktøj og min farvespand. Nej, her vælger jeg så at bruge brush toolen igen, fordi der er tekst i, som skal væk. Det gør så også, at vi har mistet vores underrubrikker, som jeg vil putte tilbage igen med helt almindelige tekstbokse, som her også skaber deres eget lag. Og her skal jeg igen huske at ændre skrifttypen, så man kan se det i baggrunden. Her ændrer jeg
størrelsen, så den ikke er helt så stor som overskriften. Tekstboksene, dem kan du hive i, som du har lyst med, hvad størrelse du vil have dem. Og så de passer, som de står cirka lige i højde også. Lige mellemrum. Jeg synes så, at knappen branches, den er lidt overflødig og godt kan se til nogle af de andre, så den vil jeg også lidt. Nu justerer jeg bare på dem, så de sidder med lige nogenlunde samme mellemrum. Så. Og det næste, jeg gerne vil have ændret, det er billedet. Jeg synes, det er forvirrende, da der er to billeder samlet. Det gør jeg ved at tage mit markeringsværktøj ud i siden og markere begge billeder. Og sletter jeg billedet ved enten at trykke delete eller Ctrl X. Så tager jeg min farvespand og så maler den samme farve som den lysegrå farve vi har ovenover. Men nu vil jeg gerne have sat en kant rundt om min firkant. Og jeg vil gerne have en kant ind på det jeg allerede har markeret, hvor billedet lå før. Det gør jeg simpelthen ved at trykke marker. Og trykke indram. Og så vælger jeg at bruge 2. Så tager vi vores farvespand og vælger en sort farve. Og går ned og trykker udfyld hele markeringen. Og så har vi simpelthen fået
en sort kant. Den sorte kant vil vi så gerne have hele vejen rundt, og derfor tager jeg den markeringsværktøjet og markerer den lille firkant, vi har tilbage uden kant. Her gør jeg så præcis det samme som før, trykker marker og indram og vælger 2 og tager min farvespand og farver den sort. Så skal vi have sat nogle billeder ind, og det gør vi ved at trykke rediger og fil og åbn som lag og vælger det billede vi skal bruge. Og jeg vælger lige at skjule alle vores andre lag, så vi kun kan koncentrere os om det ene billede. Der vil jeg gerne have skåret elefanten ud, og det gør jeg ved at tage min tryllestav i værktøjsboksen og simpelthen markere elefanten. Eller markere det ud. Nu har jeg markeret det udenom elefanten, og det sletter jeg ved Ctrl X. Og for at fjerne det hvide, så skal jeg have gjort mit lag ud til højre til et alfa-lag. Eller alfa-kanal. Og igen trykker jeg Ctrl X. For lige at få det sidste skrift ned i bunden, tager jeg mit markeringsværktøj og markerer det og sletter det med Ctrl X. Så skal vi have sat et til billede ind. Det gør jeg på samme måde som før i fil og åbn som lag. Her finder jeg igen det billede jeg skal bruge og åbne det. Jeg skjuler mit andet lag, så jeg kun kan koncentrere mig. Så vælger jeg allerede nu at gøre det til en alfa-kanal og tage min tryllestav og markere det udenom. Og sletter det med Ctrl X. Igen tager jeg lige bunden med mit markeringsværktøj, trykker Ctrl X. Men den her vil jeg så gerne have vendt om. Det gør jeg ved at bruge mit vendeværktøj i værktøjsindstillingerne. Og først skal jeg ind i min hest eller æsels lag. Og så har jeg simpelthen vendt hesten. Så vælger jeg at gøre alle mine lag synlige igen, så jeg kan se det sammenhængende. Så skal jeg have rykket lidt på elefanten. Det gør jeg ved at gå ind i den slag og tage flytteværktøjet. Men nu er min elefant så lidt mere gennemsigtig end æslet, og det skal jeg så op og have ændret. Det gør jeg op i farver, og i farve 2 og mætning. Der ændrer jeg på lysstyrken og gør den mørkere, og ændrer på mætningen. Så skal jeg have sat nogle tekstbokse ind, hvor man kan se, hvilke partier der er for hvert dyr. Det gør jeg ligesom før ved at bruge en helt almindelig tekstboks og sætte ind i et nyt lag. Igen sætter jeg en ny tekstboks ind under elefanten.